to paradise. Godmorgen sammen. Jeg har lige lavet morgenmad, og jeg lavede proteinhavregrød med frosne blåbær ovenpå og chokolade og kokos. Lad os smage på det. Det smager så godt. Til dem, der ikke har fået kokos oven i havregrød, prøv det. Det smager så godt. Så det er egentlig bare lige selv med noget at spise. Jeg er i gang med at høre podcast. Den nye Mørkeland-episode, så den vil jeg lige sidde og lytte til, mens jeg spiser min mor. Jeg vil gerne med at lægge min makeup for lige at gøre mig klar. Jeg ved, jeg føler, at jeg ser utrolig orange ud på kameraet, men jeg er også lidt orange, men det er sådan den eneste foundation farve, som sådan lidt passer mig lige nu, fordi jeg ved ikke rigtig, jeg skal have nyt makeup, føler. Jeg kan lige forklare, imens jeg lægger makeup, sådan hvad det er, jeg egentlig skal i dag. Her om en times tid skal jeg mødes med min veninde Sofia, og vi skal nemlig lave vores vision boards til det nye år. Hvis I har set min første vlog fra sidste år, der lavede jeg også mit et vision board for 2022. Jeg lavede det bare på min computer, og så havde jeg sådan lavet sådan en collage med alle mulige billeder og sådan motiverende quotes og sådan der. Det gør det lidt sådan en lol. Det er bare sådan lidt en hyggelig måde at sådan få ens mål og sådan ting, man godt vil have skal ske. Sådan lidt for visualiseret, så man lige kan manifestere det nye år. Ej, jeg synes min makeup ligger så dårligt for tiden. Jeg er inde i sådan en periode, hvor det bare creaser, og det bare ikke ligger pænt. Det er virkelig irriterende. Mig og Sofie vil gerne gøre det sådan der, lave en in real life collage, sådan der print billeder ud og sådan klistre det sammen og sådan noget. Det er det, vi skal i dag. Vi har tænkt os at gå ud og købe sådan rammer til det, sådan, så man kan sætte det ind i en ramme. Jeg ved ikke, måske limstift og sådan noget, fordi det har jeg ikke. Det er bare en ret hyggelig aktivitet, føler jeg. Jeg var inde på sådan Pinterest i går, finde sådan lidt billeder frem. Okay, mit kamera blinker rødt. Jeg tænker lige, at jeg vil sætte jer til opladning, mens jeg lægger min makeup, så jeg kan filme resten af dagen. Jeg fik lagt min makeup, og jeg har fået tøj på. Jeg har bare taget det her på. Min bukser er fra Gina. Min hvide langærmet er fra Gina Tricot. Og så har jeg den her på, som er fra Mango. Det er i hvert fald mit outfit i dag. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil gå mod metroen her nu. Og så mødes med Sof. Så tror jeg, vi tager ind mod Frederiksberg Centeret. Lad os smutte. Nu er vi taget i Panduro, for vi skal finde ting til vores plage. Til vores plage. Så vi skal fremlægge. og her til sidst i vloggen har jeg tænkt mig at fremlægge min, og Sofia har tænkt sig at fremlægge sin. Ej ja, fucking god idé. Det kunne vi faktisk gøre ret sjovt. Ja. Nå, men jeg tænkte, det var pænt at være sådan, skrive stort 2023. Mm. Så jeg sådan klippe det ud. Men jeg ved ikke, hvor jeg skal hjerne. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er på. Og man kan godt have små her på, for så der sker den. Det ved jeg ikke rigtig. Men det kunne være ret pænt, sådan, når du har et kort, så kan lige sådan, måske danse det ja, op. For sådan at highlight. Ja. Vi køber den her. Du kan jo godt tage den store, hvis du regner med, at du har nok billeder og sådan til det. Den er heller ikke for stor, vel? Nej, det tror jeg godt, du kan udfylde. Hvad koster den? Måske, måske 70 kroner, tror jeg. I'm rich. Nå, det er fordi, det gør nå, det er ikke glimmer for. Ej, jeg troede så svært, det var sådan, ej, glimmer. Ej, hvor er det dumt. Vi troede, det her det var glimmerpapir, men det er bare fordi, den bunden af den, der ikke mere tilbage. God dag. Okay, vi er kommet hjem til mig nu, og jeg har lige gemt alle mine billeder fra min sådan, Pinterest board fra 23 ned på mit skrivebord, så vi kan printe det. Og nu skal Sofia gøre det samme med sit. Og vi har lige bestilt mad. Vi har en kalkun sandwich, og så har vi en Joe's Club Power Shake og en Hell of a Nerve. Sof, glæder du til at prøve en Hell of a Nerve? Yeah. Den er fucking god. Hvad er der i? Banan, jordbær. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad der er mere i. Ej, den er god. Ja, den er god. Den er faktisk rigtig god. Ja, det kunne du godt bestille, tror du ikke? Okay, ja. That's the next one. Ja.
rich, y'all. Yeah. I hope. Jeg har en lille status på mit vision board. Jeg har nu klippet alt ud, og jeg har sat det op, som jeg gerne vil have, at det sådan skal sidde. Jeg skal egentlig bare have sådan lige mod det fast. Og det ser nogenlunde sådan her ud. Jeg føler faktisk, det er ret cute. Og så får hun også godt i gang herhenne. Så vi skal faktisk bare lime. Og jeg tror også, jeg vil sætte nogle af de her glimmer på, måske. Det kunne være meget pænt nogle steder. Moment of truth. Okay, er du klar stof til at se? Ej, så pænt. Skal jeg forklare den, eller er det lidt cringe, synes du? Jeg vil forklare den, jeg synes, det er så cute. Okay. Jeg har sådan travel section, så har jeg work section, sådan self-care section, relationship section, apartment section, because I want to move out this year. Hvor skal jeg snakke engelsk? Og så har jeg bare lidt forskellige quotes, som er sådan lidt søde. Jeg synes faktisk, den er bare flot. Og I får også lov til at høre en præsentation af Sofie, når hun er færdig. Nej. Jo, så du var lovet. Ja, vil du fortælle om dit board? Okay, du er så akkurat. Ja, du gjorde. Se, det er akkurat. Her har jeg, at jeg gerne vil passe over med eksamen, fordi jeg går i skole, because I'm a student. Og så heroppe har vi selvfølgelig self-care, jeg vil gerne læse lidt mere. Så vil jeg gerne noget rejse med pigerne. Og så love. Oh my god, tænk på lige om et år, når vi sætter her tilbage, så har du en kæreste. På grund af, at du har sat det derind. Ja, det havde jeg sidste år. Og så hernede, så har jeg, at jeg gerne vil finde et arbejde. Jeg har ikke arbejde. Jeg kan tjene penge, fordi jeg har ikke penge. Det er lige det official border, som fucked up. Hvorfor græder du? Ej, jeg synes, det er blevet så flot til. Good job. Okay, så Sof gik her for cirka en halv time siden. Så jeg har lige fået taget en anden trøje på. Og jeg har lige frisket min makeup en lille smule op. Det der så sker nu er, at mig og min mor, min søster og min far, vi skal hjem til min farmor. Fordi hun havde fødselsdag her i sidste uge, så vi har en gave med, at vi skal hygge og spise en aftensmad og sådan noget hjemme hos hende. Så vi har tænkt os at køre hjem til hende nu. Sammen. Ej, jeg føler, jeg ligner noget, der er så løgn. Jeg ser så slidt ud lige nu. Jeg sidder lige og drikker en elektrolyt her til morgen, for jeg føler bare, at det var en dejlig måde at starte morgenen ud. I går aftes, efter jeg havde hjemme hos min farmor, blev jeg på vejen hjem, sat af hos min kæreste, så jeg sov dagen af. Og så valgte jeg her til morgen at gå hele vejen hjem, når man ikke tager bussen. Men jeg synes bare, at det var sådan lidt dejligt at få lidt luft og sådan der. Så jeg gik hele vejen hjem, så det var meget rart. Nu er jeg så i gang med, at jeg skal sende noget til godkendelse, så jeg er lige i gang med at sende en mail her. Jeg har sendt noget content til godkendelse, som jeg filmede her i forgårs, så det skal jeg lige have sendt. Udover det, så har jeg to ting i tankerne, som jeg skal have gjort. Jeg vil gerne have lagt noget neglelak, fordi min negle er virkelig blevet lang, jeg ved ikke, om I kan se det. Så jeg vil gerne have noget neglelak på, det føler jeg vil være lidt pænt. Men jeg ved ikke, om jeg skal vælge en hvid neglelak, eller om jeg skal vælge sådan lidt sådan burgundy. Så tror jeg måske bagefter, at jeg tænker mig at lægge en ansigtsmaske, for jeg fandt den her med min skuffe. Jeg tror først og fremmest lige, at jeg vil fylde min negle til, og så vil jeg lægge det her neglelak. Ikke tage af, hvordan jeg ser ud. Jeg har lige været i bad. Men der er lige kommet det sødeste ind ad døren. Og det er en gave fra Origins, en lille overraskelse, jeg vidste godt, det ville komme med stadig. Så jeg skal lige huske at sige reklame, fordi det er jo noget, jeg har modtaget i gave. Så jeg har fået, først og fremmest fra Origins, den her creme, som er deres Jensen Cream. Og så har jeg også modtaget deres Potency Night Amends. Så det er en natcreme, og det er en sådan dagcreme-agtig. Ej, hvor lækkert. Og så har jeg fået en lille frokost fra Pure Greens Club. Så jeg har fået sådan en her lækker salat, og en lille dessert ved siden af, tror jeg. Sådan en lille kage. Fuck, hvor lækkert.
Ej, jeg har det ikke godt. Det er så mange timer senere, men jeg var med min mor nede og finde nogle briller, for hun skulle have nye briller. Så det var en lang god tur, så jeg kom hjem, og jeg så smadret, så jeg gik i seng. Og tog lur i måske kun en halv time max, og så vågnede jeg op her for 20 minutter siden, og jeg har det så elendigt, så jeg var ondt i hovedet og kvalme sådan lidt. Man får nogle gange den der følelse, når man vågner op for lur. Det er ikke rart. Så nu er jeg i gang med at komme lidt op i gear. For her til aften, der skal jeg nemlig ud og sådan have nogle drinks og sådan noget. Ikke noget vildt eller noget. Bare, altså lige nu har jeg bare virkelig ikke lyst, for jeg er bare sådan helt smadret. Men jeg drikker den her, og så tager jeg mig sammen til at komme klar. Jeg tror aldrig, jeg har været så stresset i mit liv. Jeg er slet ikke imod til at tage ud, for jeg bare ikke... Min makeup gik galt, så jeg har lagt det op sådan videre lidt tre gange. Så stadig ikke det særlig pænt. Jeg er heller ikke sådan mega glad for mit outfit. Nu er det altså det, jeg går med. Jeg håber, det bliver en hyggelig nok aften, fordi jeg ved ikke sådan, at jeg bare ved sådan... Jeg kender godt det der, hvis man ikke er i mood. Men nu må vi se, hvad det bliver til. Det her det er i hvert fald, hvad jeg ender med at tage på.